Sasha nu. Justine. Okay, kom ind. Jeg kunne komme ind, og så kan jeg så ikke ud. Ja. Jeg kunne komme ind, og så kan jeg så ikke komme ud. Nej. Jeg er også kommet. Jeg tager en kort mere. Kom her, Maja. Det er inde i min bil. Det kan blive helt hverdag inde. Okay. Kom nu ind og stik. Maja. Nå, lige ser det lidt steg. Jeg tror, den prøver at komme ud. Så er det der, hvor de sammen. Det godt. Ja, det er sådan en fin. Og lige videre. Ja. Jeg har den perfekte sted. Nu har jeg lige taget et billede af moren til sidst. Fint. Nu kan du se, Kirstine, vil du se alle de billeder, jeg har taget? Jeg tager rigtig meget. Der står moren. Kan du se moren?